det er de hurtige ben foran. Wish us fucking luck, bro. Vi fucking er inde på Roskilde! Vlog! Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking haze? Or is it the other way? Is it the other way? Så det er dag 1 af Roskilde, og sådan, jeg har det allerede fucking skidt, altså. Hey vlog, det er dag 2 af Roskilde. Jeg har været ude at bade inden det sø. We need to smoke a fat joint. Og vi er i Theos camp. Og vi sidder her. Sensei Suzuki shit. Moritsu Suzuki shit. Jeg skal drikke op. Selvfølgelig kan han det. Hvordan var det? Det er ret crazy, low-key. Jeg har aldrig gjort det der før sådan rigtigt. Det var min første hele, det der. What the fuck, du sindssygt! Vi skal i Dream. Hallo, jeg har ikke noget strøm på nogen af mine powerbanks. Men jeg har bygget Julies powerbank. Haps. Oh my god. Bro, ikke engang for mig. Ej. Good morning. Good morning. Det er dag tirsdag. Det er dag 4 nu. Vi har det skrækkeligt. Oj, vodka Red Bull, here we come. Sindssygt forever. God morgen for mig og Nadia selv. I dag er det torsdag. Jeg har lagt vores madras den her vej, fordi det var fucking... Det var fandme skrækkeligt at sove derinde om morgenen, når der er sol. Vi er ved en tid, og klokken er fucking 2:15. Og jeg er lige stået op, og jeg har det inderligt godt. Hvordan har I det her henne? Vi har det fucking, vi er med op, og vi skal til McLaren lige om lidt. Og så skal vi skal så meget shit. Der er fyldt med kontakt. Vi er proppet til lejen. Vi har en giant. Yeah. Vi har 2 giants. Vi har 2 giants. Jeg har lige hørt fucking... Det er en Køjle. Vi sidder og spiser. Hvordan er det? Jo. Vi skal til Theos. Vi skal op til arena nu. Og fucking sindssygt. Vi har været klar til det her lige siden. Nej, vitterligt, det her det er derfor, vi kom på Ros. Og det er bare nu, og vi går, og vi kommer en time før, fordi vi skal ind i pitten. Og det skal vi bare. Jo. Hey, vi står i pitten. Og det er fucking let nu. Er vi her, guys?
always balanced. I hope A3K is also balanced and optimistic. Good. I am waiting in anticipation. It's starting any minute now. Det er dag 6 i dag. Vi har købt mad. Og fortæl mig, hvorfor at jeg har købt en kyllingburger. Det der er ikke fucking kylling. Så blev mit rated på tid. Nu er det rigtigt. Men vi har stadig en dankerne, så sådan, vi er stadig halvlykkelige. Vi har mad. Vi har mad. Og måske tager vi til Edison Ray. Hey y'all! Vi er på vej til Jørgen og vi skal i pinden. Klokken er det her. Vi starter 12:15. Og vi skal vente en time. Og vi håber, vi kommer i pit. Sidste giant i teltet. The last giant. er færdig. Hjem. Fuck Ketala. Fuck Sarah Larsen. Fuck det der bøv, vi skal hjem. Boom. Now. Så er vi blevet færdige med fucking Roskilde. Det har det mig og Natas telt, der vinker farvel. Hej hej. Rosa og fucking Latifahs telt. Ajas lille lortetelt. Ole, hun har fjernet sit telt. Og det her det er vores camp. Hvordan vores camp ser ud. Hvis I lige skal have sådan et godt look. Ej, hvor er det fucking mag. Hvor er vores camp bare klam. Jeg vil hjem, vi ses. Okay. Og action. Hallo, vi sidder her, vi spiser pizza det sidste dag. Vi vil hjem, og det er det. Okay. Vi vil fucking gerne Det hjem. var hårdt, men det har også været en smuk oplevelse. Jørgen Lien var fucking varm, mand. Det var fucking lidt, ikke? Nej, det var crazy. Jeg tror bare, at næste uge handler om at tænke over, hvad vi har været igennem. Og ikke Et godt kald. Er det afslutningen på den her fucking crazy Roskilde? Hun får mig ned på jorden, ingen stress. Så jeg hopper hurtigt af min kæphest, for ved siden af hende vil jeg altid være næstbedst. Ingen modvind, bare en let blæst i ryggen på mig, når jeg sidder til en tændt fest. Skatter, de har sparet med dig, selvom de var let vægt. Og nu siger de, du har ram ligesom stegt flæsk. Byen over byer, sorte tordenskyer, hvide heste, brun sukker og den gode